Mens jeg går hen ad Nørrevangen, kigger jeg ind af de enkelte havelåger, der værner om privatlivets fred. Livet lever stille og roligt her i det gamle 50'er kvarter, hvor buske og stauder nu har vokset sig store og frodige. Det er etableret dengang man formåede at anlægge en have efter gamle forskrifter, og uden at skulle konsultere havearkitekter og andre eksperter. Og inden man på planteskoler kunne købe planter med grogaranti. Her er asters i farver fra hele paletten, ildtårn og berberis, der lyser rødt på den morgengrå himmel. Og så selvfølgelig georgenerne, der kappes om at være smukkest. Se mig, ej se mig. Som et par giftesyge unge piger, der venter på en bejler. Jeg passerer en tom grund. Der er stadig murbrokker efter et nedrevet hus. Haven er et vildnæs, som hos Iris og Flemming. Men nu får jeg øje på georgener længere inde i den tilgroede have. Her er de alle ensfarvede, og kronbladene er ikke mangefarvede, og deres strutskørter er klasket sammen, som om de mangler at blive stivet. De er smukke i deres enkelhed. Det føles godt at gå, så jeg går nu videre og kommer ind i det lidt nyere villakvarter længere væk fra byens centrum, Blomsterkvarteret. Det karakteristiske ved kvarteret er, at det på trods af, at alle vejnavnene starter med blomsternavne, ikke kan prale af et frodigt blomsterflor i haverne. Og mens der på Nørrevangen langt omme i baghaverne kunne ses køkkenhaver med over sene urter, grønkål og rødbeder, er der her kun veltrimmede græsplæner, og i forhaverne store, grimme, mørke skærver, halvviste petunier og opstammede visne sommermargaritter. Jeg ser sosuerne køre i deres biler eller på deres elcykler, hjælpen er på vej. I stedet sidder en kvinde i en støvet grå plastikstol og ryger en morgensmøg. Flere steder luftes hunde, men den store aktivitet findes, hvor bilerne ruller.